Deres kongelige højhed, kære minister, kære bestyrelse og rektorat, kære undervisere, kære medstuderende, mine damer og herrer. Verden forandrer sig. Vi skal leve af viden. De studerende er nøglen til fremtidens velfærd. Derfor skal vi se og komme ud af starthullerne. Vores universitet udvikler sig. Forskningsreformer, ledelsesreformer, fakultetsfusioner. Målet har været klart. Vi skal sparke universitetet ind i det nye årtusind. Vi studerende er en større og mere mangfoldig gruppe end nogensinde før, og vi har længe argumenteret for, at netop sådan et spark også kræver en markant nytænkning af vores uddannelser. Her markerer 2012 en milepæl. I en tale for cirka 1,5 år siden kaldte den forrige videnskabsminister KU året 2011 for et annus horribilis, og 2011 var på mange måder et rædselsår. Men jeg ved ikke, om det skal være skidt, før det kan blive godt, fordi 2012 har faktisk været et år, hvor det har været rimelig fedt at være studerende. Nu skal der meget til at skabe et jubelår, men jeg overvejer, om vi skal tone rent flag og kalde 2012 for et annus mirabilis. Og det er der en ganske særlig grund til. I 2012 valgte Københavns Universitet nemlig at prioritere sine studerende. Det var i 2012, at KU valgte at styrke vores retssikkerhed. Vi fik nemlig Danmarks første studenterambassadør. Historien om studenterambassadøren er historien om, at selvom ting kan gå galt på Københavns Universitet, så skal de studerende ikke opleve at komme i klemme. I Studenterrådet der ser vi studenterambassadøren som et løfte fra universitetet om, at KU-studerende aldrig mere skal løbe hovedet mod en mur i mødet med universitetsadministrationen. Det var i 2012, at KU valgte at styrke universitetsdemokratiet. Skridt for skridt var vores indflydelse blevet punkteret, først med indførelsen af universitetsloven, og senere med en uhørt centralisering af studienævn. Værst stod det til på det gamle naturvidenskab, hvor dekanatet i 2006 fjernede total faglig forankring af studienævnene og skabte et enkelt bachelorstudienævn og et enkelt kandidatstudienævn for alle fakultetets ordinære uddannelser. Af samme grund var jublen stor, da de naturvidenskabelige studerende oplevede, at KU med fakultetsfusionen valgte at skabe hele 7 nye fagtematiserede studienævn på det nye Science. Så selvom rektoratet og dekanerne brugte bulldozer-metoden i forsøget på at lave en hovedkuls fakultetsfusion, så skal det ikke afholde mig fra at rose universitetet for at huske demokratiet, medbestemmelsen og studenterindflydelsen i sidste ende. I Studenterrådet, der håber vi, og vi forventer også, at det blot var første skridt imod igen at lade studienævnene være de fagnære organer, hvor man forsøger at sikre tilrettelæggelse, gennemførelse og udvikling af uddannelse og undervisning, som der står i universitetsloven. Det var i 2012, at KU fandt ud af, at flere timer er en forudsætning for uddannelseskvalitet. Og jeg skal hilse at sige, at det var en hård fødsel. Det tog årevis af arbejde, et utal af dialogmøder, en hel del offentlig debat og ikke mindst et par institutblokader ude på KUA, før det lykkedes at få vores universitet til tale. Det var dog hele arbejdet værd. KU har nu anerkendt, at den fundamentalt vigtigste forudsætning for uddannelseskvalitet er, at man rent faktisk har et fornuftigt antal timer. Og fra 2014 er alle bachelorstuderende garanteret mindst 12 timer om ugen. Jeg blev faktisk rimelig stolt over at gå på et universitet, der endelig gik forrest. For en gangs skyld var det de andre universiteter, der så op til os og efterlignede os på uddannelsesområdet. Og nu glæder jeg mig selvfølgelig bare til, at KU snarest muligt går i gang med at lave et ambitiøst minimumstimetal, også på kandidatuddannelserne. Jeg ved også godt, at alle ikke har lige stor fidus til det her minimumstimetal. Nogle har kaldt det en skoleliggørelse af universitetet. Andre ser det som et udtryk for, at vi studerende er blevet mere og mere uselvstændige. Jeg synes dog, man har glemt et par mellemregninger for at nå til de konklusioner. Undervisningsmængden er faktisk faldet på humaniora de sidste mange år. Senest prøvede man i 2011 at reducere antallet af semesteruger fra 14 til 12. Det handlede, så vidt jeg ved, ikke om at øge selvstændighedsgraden hos de studerende. Tværtimod, det handlede om cool cash.
Og hvis et højere timetal virkelig hang sammen med lavere selvstændighed, hvordan kan det så være, at man på uddannelserne med flest timer laver de mest selvstændige og innovative projekter? Der er, så vidt jeg kan se, intet, der tyder på, at naturvidenskabelige og sundhedsvidenskabelige studerende er mindre selvstændige og mindre akademiske end andre studerende, snarere tvært imod. Når det er sagt, så er det selvfølgelig ikke timetallet, der alene skaber gode uddannelser. Og hvis 2012 ikke bare skal være et enkeltstående tilfælde, så har KU's ledelse, og så har vi alle sammen stadig en del at få gjort. Vi skal have opkvalificeret vores undervisere, så de bliver endnu dygtigere. KU er fyldt med fremragende forskere, men det er desværre ikke dem alle, der er lige fremragende undervisere. Det skal vi have gjort noget ved. Og det skal ske med fokus på motivation. Det skal være spændende at læse på universitetet, og undervisningen skal stimulere og give lyst til de mange lange dage og nætter på læsesalen. Men der er også rammer rundt om os studerende, som kræver opmærksomhed. Især hvis vi fortsat skal sikre, at der er plads til de mange nye studerende i undervisningslokalerne, på læsesalene, i grupperummene. Men så sandelig også på de kollegier, der er alt for få af her i byen. Og endelig, så skal vi fortsat sikre, at vi studerende har ro til fordybelse. Vi kræver rigtig meget af os selv og hinanden. Vores universitet og samfundet kræver rigtig meget af os. Kære minister, kære Morten, jeg ved, at kræfter i din regering arbejder på at finde 2 milliarder i SU-besparelser. Og jeg ved også godt, at det kan være svært for Finansministeriets regnedrenge at forstå, hvordan et studie, der er normeret til 5 år, kan tage mere end det. For her er det så uendelig vigtigt at vide, hvorfor så mange studerende bliver forsinket, og det er vigtigt at vide, at der er tal i statistikken, at der bag hvert tal i statistikken er mennesker. Mennesker, der vælger nyt studie, fordi de valgte forkert første gang. Mennesker, der tager på udlandsophold eller i praktik, men bliver forsinket på grund af skæve og langsomme meritoverførelser. Mennesker, der efter opfordring fra politikere og erhvervsliv arbejder et halvt år som praktikant, selvom de kun får et kvart årsværk for det. At bruge SU-systemet som pisk er en farlig vej at gå, når der er så mange eksempler på, at universiteternes administration skaber barriererne for os. Når det er sagt, så skal vi selvfølgelig også spørge os selv, hvilke studieværdier vi egentlig hylder. Er det ikke bedre, at vi bruger ekstra tid på dygtiggørelse, frem for at stille os op i A-kassekøen dagen efter, at vi har forsvaret vores speciale? Er det ikke bedre, at vi bruger ekstra tid på at blive gode til at koble teori og praksis ved at få konkrete erfaringer fra studierelevant erhvervsarbejde? Og er det ikke bedre, at vi bruger ekstra tid på at hjælpe hinanden ved at lægge timevis af arbejde i sociale og faglige foreninger, der aktivt modarbejder frafald og ensomhed blandt vores medstuderende? Det har aldrig været en skam at gennemføre på normeret tid. Men at gennemføre på normeret tid har heller aldrig været en kvalitet i sig selv. Verden forandrer sig, vores universitet udvikler sig, og vi studerende er en større og mere mangfoldig gruppe end nogensinde før. Jeg er villig til at udråbe 2012 som et jubelår. Som et år, hvor Københavns Universitet valgte de studerende. Men jeg vil kun gøre det, hvis 2012 blot bliver begyndelsen på en ny æra. Æraen, hvor Københavns Universitet og samfundet valgte at prioritere de studerende helhjertet. Tak for ordet, og have en rigtig god årsfest.